Ja, hvad så? Nu skal den ikke vil lave, hvad det hedder. UFC, mand. Også med bare en championship. I kan sige, look at this shit. Yeah. Fik jeg lige mod næsen der, mand. Fuck, man. Han døde, mand. Lige klumpen. Smæk! Så. Nej. Vi skal have hele fighten. De bliver crashet af en bil. Det var UFC in the shit. Prøv at se her. Kig med. Bare kom det. Stod eller hvad, mand? Okay, Ja, sådan. En bøsse med paraply. Kælling, mand. Kom her, mand. Spark ham i røven, mand. Han er nede. Ja, he is down. Tramp i hovedet. Tramp i hovedet. Spark. Lige i ribbenene. Tryk et ribben i morgen. Shit. Så er du spiller GTA her i dag nu. Siha!